Bussi, man! Skjente der, man. Di baba ben, vorrei ancora. Va? Nei, har vi fer bedre. Ja, di baba ben. Li baba ben. Velkommen til denne video. Ja. Lykke dig, Nasme. Jeg glemte bare at tage hans navn med. Mig, lykke dig, Elie Sharaf og en, der hedder Samuel. Ja, jeg kender godt Elie Sharaf. Så de kan ikke høre mig, så jeg ikke er nødt til. Ej, man. Jeg er på alle steder, ja. Man. Skal du med, Simon? Med benet. Simon, skal du med? Nej, tak. Hvor mange lejligheder har I? To. Ah! Ja. Jeg har også to. Jeg hallo, jeg har ikke pengene til det. Ja, hallo, har du set det helt nye, hvordan det ser ud indeni? Ja, jeg har købt det. Ja, det har jeg også. Jeg har kun 100.000 tilbage. Jeg har 2 milliarder. Rolig. Ja, vidste du ikke, man kan glitch? Stadigvæk. Hallo, prøv, vil du vise os der en glitch? Jo, 2 sekunder, jeg skal lige køre hen og købe min mask. Hey, forresten, så, har du lige fået et bedre med benet? Hvad? Ja. Eller, super. Nej, kun 5 minutter. Er du sindssygt, man? Jeg kunne ikke engang komme i rulle sidst. Det var ligesom en eller anden, en haj havde bidt mig. En haj, det siger du. Og jeg vågner mindst 3 gange om natten. Hvor ondt det gjorde. Okay, jeg var ikke sikker på, om I kunne høre mig, så... Den her har du forresten købt den nye bil, eller de nye biler? Ja. Og den nye motorcykel? Mig, så derfor kommer ja, det jeg synes, den der... Viser os den money glitch i dag. Den der Lamborghini, den er fucking hurtig. Ja, jeg har den. Hallo, I skal hjælpe mig med at skaffe penge i dag. Jeg har de der huller. Gravet, hvad? Jeg har fortunet nogle huller. Ja, det har jeg også. Jeg har lavet min chrome og limegrøn. Det ser fucking sygt ud. Hallo, hvad er det for en money glitch egentlig? Good. Må jeg se din? Ja. Bare kom ind i mit sæk. Okay, du er der allerede. Hvor er du hen? Nå, er det dig, der hedder det? Hvor er du egentlig henne? Jeg er ved maskerne. Hallo, hvilket hus har du købt ud over det helt dyre? Ikke noget. Så har jeg det andet jo. Altså det normalt dyre? Ja. Ah. Okay, bare med maskerne. Jeg lander på stranden, Skelsen. Simon! Ej, det er så sjovt, at jeg kunne nå med. Ja, jeg flyver også i malat. Så er det, de taler om. Okay, jeg lander. Just so you know. Okay. Julie. Jeg har altid bare fart på. Skal jeg lige til, at jeg dør i dag? Okay, fuck. Hop med! Til at den her... Hallo, G! Skal du holde fødselsdag på den 15. Nej, ikke alligevel. Jeg tror ikke, jeg kunne. Jeg troede, du skulle. Hold dog din første dag, så tjener du sgu da mange penge. Jamen, jeg holder det ikke for min familie. Jeg holder stadigvæk for min familie. Kan du lige komme ud til vejen? Simon, er jeg med i din familie? Ej. Simon, er jeg med i din familie? Og jeg skal lige prøve den her mission. Wow! Nej, det gider jeg sgu da ikke. Så kører skældsen nu. Bare så du ved det. Så du ved det. Jeg skal lige ind i den her rooftop. Okay, men jeg kan altså altid bare selv hoste en, eller okay? Hvad? Jeg siger, jeg kan bare selv hoste en, hvis det er. Hvor meget tjener man nu? 18.000. 19.000. Så er du 32.000, eller? 18.8.0.0.0. Ja, jeg kan godt finde ud af tal. Jeg har ikke så meget, at giver 18.750. Jeg ved kun... Ej, de bobberbanden. De er utrolige. Hallo, hvilken skole går du på egentlig? Jo, drenge. Peter skal gå der. Drenge, alle sammen, ikke også? Den giver ikke 18.000, den giver 18.750. Hvem? Peter, hvem?